Gæsten i bilen i dag er Thomas Poulsen, mangeårig SIF-spiller. Man startede jo sin karriere i AB og har også været i Viborg af to omgange. En fyr, jeg spillede rigtig meget sammen med i min tid i Silkeborg. Og han er nok bedst kendt for hans kanonmål i pokalfinalen i 2001 over i Parken mod AB. Men en fyr, jeg har haft rigtig meget med at gøre, og som i dag bor i London. Så det er lang tid siden, jeg har set ham. Jeg glæder mig rigtig meget til at snakke med ham og høre hans syn på hans egen karriere. Og også tiden efter, hvor han jo som en af de få dengang tog sig en rigtig, rigtig god uddannelse. Og det er den, han drager nyt af i dag. Så følg med lige om lidt, når Thomas han sætter sig ind i bilen. Goddag, herr Røl. Goddag, herr Poulsen. Nej, jeg er godt at se dig. Det er sæt mig lang tid siden. Ja, det er det. Har du det godt? Ja, det har jeg. Jeg var lige ved at være i tvivl om nu her i stadigvæk brode. Jo, jo. Så lang tid siden. Det er det. Nå. Det er det. Og du fik klaret dagens møder. Ja, det gjorde jeg. Det har faktisk været en lidt hektisk dag. Nå. I dag for mig, fordi jeg lige tiltrådte en ny stilling. Ja. Så der har været en helvedes masse presse, halløjsa, og nye kollegaer, ja. Jeg skal snakke med. Jamen stadigvæk London, baseret. Nej, nej. Kommer du hjem så? Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg flytter til Amsterdam. Nå. Så efter tre år i London, så har jeg lige tilbragt lidt tid her i Danmark, og så ryger jeg til Amsterdam her i løbet af kort tid. Det er heller ikke nogen dumme by at bo i. Nej, det er fint. Det er det. Lige ude. Ja. Og så tøjer. Ja. Så, nå, men så stadigvæk samme firma? Nej, det er en ny organisation der. Okay. Ja. Spændende. Så meget. Det er det jo altid med, når sådan noget nyt der sker. Ja. Ja, det kommer vi lidt ind på, fordi at som jeg lige sagde i indledningen her, så er du jo en af de få, husker jeg, som tog en rigtig god uddannelse dengang. Ja, okay. Og det gavner dig jo nu, kan man sige. Ja, det gør det jo. Jeg kan huske, du brugte rigtig meget tid på det dengang. Ja. Så. Jamen altså, det har da helt klart været, da det stod på, der kunne du da sagt, at altså, ja. Der var det, der skulle, i tider var det da hårdt, fordi at når du havde været på job, så skulle du hjem og så sidde med bøgerne og læse nogle ting og sige. Ja. Men altså, men det er jo et rimelig vigtigt emne, kan man sige, fordi det her med, at der er ikke mange, der tager en uddannelse ved siden af fodbold. Nej, selvom man jo i princippet har alt tid i verden til det. Ja, ikke? Ja, det er rigtigt. Og så bliver man, ja, så får man virkeligheden at mærke, når man så står efter karrieren. Jo, det er rigtigt. Altså, der er det helt klart, der var jeg så meget privilegeret, at jeg gik direkte fra min fodboldkarriere, så holdt jeg en god lang sommerferie på to måneder, tror jeg det var, og startede. Ja, men det var så kun fordi, du havde den uddannelse. Ja, det er rigtigt. Jo, det var det. Det var det da. Så, og et eller andet sted, ens lange arbejdsliv, det kommer jo først efter fodboldkarrieren, ikke? Ja, præcis. Så det er jo et eller andet sted, hvis du ikke kommer til udlandet og tjener rigtig, rigtig mange penge osv., så et eller andet sted, så gælder det jo om at måske forberede sig til den lange karriere, du har bagefter, når du stopper i en alder af et eller andet sted mellem 33 og 36 år. Ja, præcis. Så der er altså mange år tilbage på arbejdsmarkedet. Ja. Men så, man går jo der, når man er fodboldspiller, så tænker man, at jeg kan altid tage den her uddannelse, og jeg skal nok gå det. Ja, så lige pludselig så går virkeligheden bare op for en. Ja. Og jeg lige for at sætte en krøl på med uddannelse, jeg kan så sige, at for folk, der gør det, det er ekstremt velanset blandt arbejdsgivere, at man har været elitesportsmand, kvinde, og så har været i stand til at gøre noget ved siden af, for ligesom at forberede sin tid, og dermed også vise, at man kan arbejde systematisk og struktureret omkring ting. Ja. Så på den måde, så er det faktisk kun givetis. Ja. Ja. Men vi skal lige vende din karriere, jo. Lad os gøre det, ja. Og du startede i AB. Det er rigtigt, ja. Som ungdomsspiller. Yes, det gjorde jeg. Hvad bragte dig så længere hernede sydpå? Jamen, det var... Du var da ikke som senior, vel? Jeg var faktisk... Hvad var jeg? 18 år, dengang jeg lavede min første... 18-19 år, da jeg lavede min første aftale med AB. Ja. Og Poul Erik Andreasen var træner, og Søren Kusk var assistenttræner. Det var en super tid. Jeg var der ikke ret lang tid i AB. Jeg tror, jeg fik i alt to år i AB. Og så skiftede jeg rent faktisk efter AB til Nørresundby, fordi jeg røg ind i en slem lyskenskade i min sidste tid i AB, som gjorde,
Jamen altså, selvfølgelig, jeg spillede jo af, som pose nødder, fordi jeg kunne ikke rigtig performe. Og, på daværende tidspunkt havde Nørre Sundby Ove Christensen som træner. Ja. Og jeg ved ikke, om han så et lys i mig, men han var så venlig at sige, at han synes jeg skulle prøve at komme derover og spille. Og der spillede Nørre Sundby så i den anden bedste række. Okay. Det hed første division dengang. Ja. Og så kom jeg derover, og så gik det jo forrygende der, fordi jeg fik tjek på min lysken. Mm. Ja. Og ja, så er det bare gået slag i slag, ja, et eller andet sted. Men var det så Ove, der hentede dig til Viborg, da du kom derned, eller var han der ikke der? Det var faktisk Roald Poulsen. Det var Roald Poulsen. Okay. Han var der, Roald Poulsen og Ole Skovbo var hans assistent dengang. Mm. Var trænerduen der, og jamen altså, det var efter, at jeg havde gjort det fornuftigt i Nørre Sundby, ja, i et års tid. Men blev du så solgt, eller var det... Jeg havde ikke en kontrakt i Nørre Sundby, okay, så altså, jeg tror faktisk, jeg kan ikke engang huske det, for at være helt ærlig, Thomas. Nej. Jeg tror sgu ikke, jeg blev solgt. Nej. Altså, jeg skiftede vel bare. Det er jo svært, hvis man ikke har, ja, en kontrakt. Ja, det er også det. Nej, og så kom jeg jo så derned og kom på kontrakt i Viborg. Ja. Og så ville skæbnen så, at Roald, han... Han blev landstræner for, jeg tror det var Zambia. Mm-hmm. Så skulle man have en ny træner ind. Så kom Ove. Nej, så kom Viggo Jensen ind, ja, faktisk. Så vidt jeg husker. Men det gjorde han også. Ja. Og han havde Troels Bæk med som assistenttræner. Det havde et rimelig godt team. Ja, det var sgu fint. Ja. Ja, det var så. Og så ville skæbnen så, at Viggo han valgte så at gå til OB. Mm-hmm. Og så havde man brug for en ny træner. Og så var det Ove, der kom ned fra Fortuna Jørgen. Okay. Der var blevet en dametræner i mellemtiden. Jamen, det var han. Det var han jo. Så jo. Jamen, så nåede du at mange trænere på kort tid. Ja, det gjorde jeg faktisk. Det gjorde jeg faktisk. Ja. Og hvad var det for et hold, du kom? Var det med Ralf og dem der nede i Viborg? Ja, det var det. Altså, det var de gode gamle Viborg-drenge. Ja. Altså, Gleup, var han kommet op på det? Ja, det var han. Han var ung. Ja. Dengang, jeg kan huske, at Gleup og jeg og Morten Jensen, som nu er direktør i Viborg, ja, vi kørte sammen. Så tog vi Gleup med, han bor i, der boede han i Aars, så vi tog ham med på vejen. Okay. Ja, Morten og jeg, vi boede i Aalborg der, og så en del til hinanden, og så Jakob tog med på vejen. Det fungerede rigtig, rigtig fint. Ja. Jo. Og det var en god tid dernede? Jeg elskede den tid der. Ja. Det gjorde jeg i øvrigt også i Nørre Sundby-tiden, fordi at det var en tid, hvor der var, fodbolden gik super, og mit... livet generelt var bare sjovt, altså masser af gode venner, og der var plads til en god fest i ny og næ også. Og, det var der så, engang. Jamen det var der jo, ja, altså tiden var bare en anden, ja, så jeg husker det som helt fantastisk. Ja. Ja. Og så hedder den Silkeborg, det er jo sådan lidt, ja, det var lidt kontroversielt skifte. Ja, det var det. Det har du læst godt på. Nej, det har jeg faktisk ikke læst, men det var noget, jeg antager. Ja, det var det klubberne også imellem. Ja. Altså, det er jo to byer, der ligger meget tæt på hinanden, så, ja, så hvad var der i det? Altså, og hvorfor? Jo, altså, det var kontroversielt på et par punkter, fordi at for det første, Viborg og Silkeborg er jo rivaler, jo, ja, som man er. Tak. Dengang var rivaliseringen formentlig større end den måske er i dag, fordi tingene har jo ændret sig meget med tidens løb. Ja. Men altså, min afgang fra Viborg var heller ikke... Der var også lidt bøvl med mit skift til Silkeborg dengang, fordi kvæg nogle kontraktlige forhold. Okay. Jeg kan ikke engang huske detaljen, hvad det var. Men altså, der var noget der, som også var lidt bøvl. Men altså, ja, det endte jo med, at jeg kom til Silkeborg i, jeg mener, det var 97. Sommeren 97, tror jeg faktisk, der. Mm. Og så startede der jo et nyt eventyr i Silkeborg der. Ja. Det er så også lige der omkring, hvor jeg var begyndt at komme op i truppen. Det var det, og det kan jeg også godt huske, Rolle. Ja. Yes. Og det er også der, og jeg ved ikke om det er på grund af os, at opgangstiderne de begynder jo i, i Silkeborg. Ja, det var i hvert fald. Altså fra 94 og så frem, ja, der laver vi jo gode resultater dernede. Ja, altså det var jo et fantastisk hold, ja, at komme ned til. Altså det var jo klassespillere hele vejen rundt. Er det også der, du føler, du har spillet din bedste fodbold i den periode? Ja, det var det nok. Ja. Altså det var det jo. Dengang vi havde det rigtig, rigtig gode hold, vil jeg sige, med Brun og
Kjær var der jo, Johnny Hansen var der, du selv Tømmer var der, Borer, fantastisk spiller også. Det var vel der, at jamen, altså, hvor man selv præsterede også, spillede nogle fede kampe internationalt, og jamen, det hele det gik også op i en højere enhed, så havde man jo også en fantastisk træner i Sepp Piontek og Jørgen Mortensen der. Så det var sådan, dengang var Silkeborg jo en top. Der var man en af de 2-3 bedste i Danmark, og var det vel i en årrække. Så mega spændende tid på alle ledere kanter. Det var det. Og jeg husker, at du var meget, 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 meget tæt på at ryge til England. Ja, det er rigtigt. Vi skal lige fortælle den historie der, fordi det var... Ja. Det var sidste øjeblik, det glippede. Var det ikke det? Jo, det var det. Og Charlton. Det var rigtigt, ja. Dengang de spillede faktisk for at rykke op i Premier League. Ja. Og havde sikret sig Premier League-status der. Og jeg var derovre. Jeg havde faktisk Ole Hansen og Ola Madsen med for Silkeborg. Ja. Og jeg skulle bare... det lyder så fint. Det var det. Jeg skulle være med i en træning derovre. Med truppen og så videre. Så jeg lånte... fodboldstålen fra Allan Købesley. Okay. han var træner dengang. Ja. I øvrigt en fed fyr. Og trænede med der, og det gik super. Og alting var mere eller mindre helt på plads. Og jeg havde også fået mine ting på plads mere eller mindre med Charlton. Og så var min overbevisning egentlig også, at Silkeborg havde klappet deres stil af med Charlton der, og der var den der 5-årige kontrakt, som lå foran mig, og lønnen var specificeret. Jeg vidste lige præcis, hvad jeg kom til at tjene, og hvordan mine bonuser så ud, og så videre, og så videre. Så ville skæbnen så desværre det, at Silkeborg trak i land, forstået på den måde, at de ville ikke lade mig gå. På trods af, at tingene var handlet mere eller mindre i. Ja. Så det var et kæmpe slag jo, ja, at få, fordi at jeg havde jo glædet mig til den mulighed her, og jeg kan huske rent faktisk, da jeg kom derover, ham jeg snakkede mest med i omklædningsrummet, det var faktisk John Barnes. Okay. Ja, det var han. Ja. Han var der, og så var der en venstre bak, der spillede på det engelske landshold. Han hed Chris Paul. Ja. Han var der også, og ham snakkede jeg rigtig, rigtig fint med, og så, jamen ja, jargon var fint, passede mig fint derovre, og gode fyre. Var Claus Jensen, var han der på det tidspunkt? Nej, det var han ikke. Okay. Det var han ikke. Hvordan var, det var en kæmpe drøm, ja. Det var det for os alle sammen at komme til udlandet, men yes. hvordan var tiden efter, altså bar du nag til Silkeborg over, at de trækker land til sidst? Ja, men det gør man vel et eller andet sted indirekte, selvom man siger, okay, det er så fedt, at der er nogen, der rigtig gerne vil have, at man bliver i klubben og så videre, men man bliver anset for at være en vigtig brik i fremtiden. Men altså, når man ser på, hvad sådan en aftale den indeholder, kontra hvad en aftale med på daværende tidspunkt i en dansk klub den indeholder, selvom Silkeborg var en af de lønførende klubber, så er der en milevidt forskel. Ja. Altså, så jo, selvfølgelig var der, jeg var da mega skuffet over det der. Og selvom altså, det måske ikke lige, det ved man jo ikke, men hvis det ikke lige skulle have gået, så er det altid lettere at komme videre til en udlandsklub, når man er i en udlandsklub. Mm. Så det havde åbnet helt klart mange muligheder. Ja, for sådan da, det havde det da. Det havde det da. Altså, kunne du have gjort noget anderledes? Altså, man kan jo sige, det er ude af ens hænder, når ens klub, der ejer en, bestemmer sig for, det her, det vil vi ikke, men kunne man have gjort et eller andet for, at det her, det kunne have... Nej, det tror jeg faktisk ikke. Fordi, altså, jeg var jo på en kontrakt med Silkeborg på det andet tidspunkt. Hvor lang tid er du tilbage på det tidspunkt? Altså, havde jeg tilbage et par år, så vidt jeg husker. Jeg tror ikke, det var meget mere, jeg havde tilbage der. Men altså, så kan man jo synes om det eller ej, men altså... Silkeborg har jo efterfølgende beklaget mange gange, at det ikke blev til noget. Men det er jo, ja, det var mit lod, desværre. Ja. Og hvad kan man sige, Ole Hansen og Orlad, altså, det er svært ikke at holde af de to. Ja, altså så. De er der om nogen, de to personer, som har betydet alt for Silkeborg, omkring
fodbolden og tilblivelsen til den her magtfaktor, man var tilbage dengang. Altså det, uden de to, så havde der ikke været noget Silkeborg IF fodbold. Nej, præcis. Men man kan også sige, at hvis du har taget afsted, så har du ikke oplevet klubbens anden største triumf, som du jo er en vigtig del af. Og jeg tænker også, det er nok svaret på et af de spørgsmål, jeg kommer til at stille dig til sidst, det her med den største oplevelse. Ja. Men kan du ikke lige sætte lidt ord på, der har været nogle andre, der også har sat lidt ord på, på den dag, og ja, altså dagen for klubben og for byen. Med pokalen? Ja, præcis. Triumfen? Ja. Jo, men det var jo fantastisk. Mm. Altså, vi spiller mod AB i pokalfinalen, og bagud 1-0 ved pausen, så vidt jeg husker. Vi ender så med at vinde 4-1 efter en helt forrige anden halvleg. Vi spiller jo en skide god gang fodbold. På det tidspunkt der, så vidt jeg husker, så var vi også en del af kampen om DM-guld. Ja. Og vi ligger og slås med Brøndby, som vi gjorde i alle de år der. Mm. Altså vi spiller jo, så vidt jeg husker, pokalfinalen en torsdag, og allerede i weekenden har vi jo en kamp, og jeg kan faktisk ikke engang huske, om det er Brøndby, vi skal spille mod der. Men det er jo en sindssygt vigtig kamp. Så den der store festivitas, man sådan drømmer om at have efter en pokalfinale, efter en sejr, den havde vi jo ikke. Nej, på samme måde. Der var altså byen var der, gik der bananas op på torvet og så videre, og masser af mennesker, og vi kom også ud og sagde pænt hej og så videre. Men det der med, at man stod og dansede rundt med fans, på klubberne og inde på torvet. Det gjorde vi jo ikke. Mm. Fordi der var en meget, meget vigtig kamp i weekenden, fordi vi skulle prøve at se, om vi kunne blive dansk mester. Men vi tabte så den kamp der i weekenden mod Brøndby 1-0. En kamp, som vi aldrig nogensinde skulle have tabt. Jo, vi var langt bedre, end de var, men de vandt 1-0. Det er sjovt. Mange af jer, jeg spillede sammen med, I husker det så klart. Jeg husker intet overhovedet for den kamp. Nej, men fordi jeg tror, at det var så tæt på, som man overhovedet kunne komme. Så det var da en... Jamen, det var da bare en mega skuffelse. Ja, altså, fra at være heroppe efter pokalfinalen, ja, så ryger man her. Ja, efter, lige netop. Så det var bitter. Ja. Det var det, men... that's the name of the game, som man populært siger. Men nogle gode sæsoner der, fra 97 og så frem til 2001. Og derefter, så er der jo lidt en overladning for holdet. Altså blandt andet, jeg tager afsted, Tømmer tager afsted. Ja. Og Peter Kjær, jeg ved ikke, om det allerede er der, han tager afsted, eller om han først tager afsted et halvt år efter. Nej, men altså tingene begynder at falde lidt fra hinanden. Ja. Altså det vil... Men der er jo stadigvæk en del af det, ikke også? Altså, jo, det er det. Og... Jamen altså, hvordan var det at opleve dengang, altså, at være med i de her opgangsår, og så lige pludselig, og sådan har alle fodboldklubber det jo, men man kan sige, at Silkeborg, de jo hængt lidt fast i det, kan man sige. Ja, altså, jeg vil sige, det er der en værd til forskel, fra før pokalfinalen, og så til tiden efter pokalfinalen, altså det er jo to vidt forskellige verdener. Før var vi jo blandt Danmarks bedste, og så efter. Jeg tror faktisk, at nu smutter du selv og tømmeren. Jeg mener faktisk også Kjær, han smuttede der. Og bruger efter et halvt år også. Ja, fordi så skulle han jo vælge, om han skulle blive i Silkeborg eller tage til FCK. Og så tog han FCK, og jeg havde for et stykke tid siden, inden da forlænget min aftale med Silkeborg, så jeg kunne ikke rigtig komme nogen steder, fordi jeg var på en lang aftale. Mm. Og der var måske heller ikke interesse. Nej. Så tiden derefter var jo meget turbulent, altså, og Hjelte lyver, hvis jeg siger, at det var en sjov tid. Det synes jeg simpelthen ikke, det var, fordi vi lå jo et eller andet sted og slås om at undgå nedrykning. Og vi var faktisk meget, meget tæt på at ryge ud i sæsonen lige efter pokalsejren. Ja, var det der, Morten Brun, han kom Morten til? Morten Brun kom ind og reddede det sammen med Bjarne Hansen. Ja. Uden de to, så var vi jo væk. Mm. Så allerede dengang, vi lavede en mirakuløs redning simpelthen på vores sæson. Jeg tror efter, jeg kan ikke huske, hvor mange kampe vi havde spillet, men vi havde kun 3 point eller sådan et eller andet. Ja. Og så ender vi altså med at vinde i hvert fald de sidste 4 i den efterårssæson, som gjorde, at okay, så begynder man sådan at veje sådan lidt luft, at vi kan faktisk godt spille fodbold, og vi kunne samle nogle point. Og så tror jeg faktisk, vi havde et meget, meget fint forår, som gjorde, at vi... et par runder før afslutningen rent faktisk sikrer pladsen i Superligaen. Mm. Så det var sindssygt vigtigt. Men og jeg har snakket med Morten også. Ja.
har spurgt lidt til hans største oplevelse også som fodboldspiller eller fodboldtræner. Og der nævnte han faktisk. Der nævnte han faktisk det her med at overleve. Ja. Ja. At det skabte mere eufori for ham end det at vinde en næsten eller EM eller. Jamen, det er da en meget god pointe. Altså, fordi de fleste tænker jo i titler, når man snakker om store øjeblikke. Mm. Men det er bare sindssygt stort øjeblik, at vi sikrede pladsen. Er det der med at være presset i en hel sæson, og så kulminerer det bare med, at man alligevel klarer frisag til sidst? Jamen, det tror jeg, det er, fordi det bliver da mega presset der. Ja. På alle ledere kanter. Altså, så klubben som sådan, eksistensgrundlaget var jo et eller andet sted også op til diskussion. Mm. Så der var masser, men når man står i det, jamen så er det jo, jamen så man tænker ikke meget mere over det end at det er mega træls, at nu skal man stå sammen og sørge for at få klaret det her og sikre den plads i rækken, ikke også. Men om det er den største ting som fodboldspiller, at jeg oplever, det synes jeg, det er da bestemt en af dem. Men så vil jeg hellere fokusere på noget af det, som rent faktisk var sjovt, og det var at komme over og spille nogle kampe med Danmark over i Sydamerika blandt andet. Jeg kan ikke engang huske, om du også var med derovre. Som var skide interessant, og vi spiller også noget europæisk fodbold med Silkeborg, som jeg synes, blandt andet nede i mod AS Roma, som var sindssygt spændende, hvor vi spillede mod nogle af verdens bedste fodboldspillere. Ja. Og rent faktisk fandt ud af, okay, vi kan egentlig godt være med. Mm. Så det synes jeg også er store ting at huske tilbage på. Ja, grund til at bringe det frem, det er også fordi, det er sjovt, hvordan man tænker andre eller forskelligt. Ja. Ja. Jamen, jeg tror da også, at det der med Morten, og hvorfor han nævner det, han var jo så stor en del af det. Ja, ja. Altså, det er jo ligesom hans. Det var hans første skridt ind på trænerkarrieren. Ja. Jeg tænker, sådan som jeg forstod lidt på ham, så han gjorde det mere af nød end af lyst. Altså, han følte et eller andet. Jamen altså, der skal ikke være skulle hjælpe hans. Men altså uden Morten der, så havde det heller ikke lykkes. Mm-hmm. Så det er egentlig så nemt. Der har man simpelthen brug for en kulturbærer, en som kendte tingene indenfra og ud. Mm. Og jamen heldigvis så lykkedes det. Ja. Ja. Var du med til at rykke ned? Altså rykke. Nej, det var jeg ikke. Nej. Det var jeg ikke. Der var jeg fløj videre, hvis man kan sige på den måde. Ja, tilbage til Viborg. Ja, jeg sluttede det sidste år i Viborg. Ja, der var du kun et år til sidst der. Ja, jeg havde kun et år. Ja. Så var det game over. Mm. Altså, min knæ var simpelthen ødelagt. Ja. Specielt det ene knæ. Hvordan har du det i dag så? Jo, men altså, det har det ikke alt for godt, for jeg kan ikke løbe en tur for eksempel. Nej. Så der er ikke noget, jeg hellere vil end. Efter at sidde inden dør og passe sit arbejde en lang dag, lige kunne gå ud og løbe en tur, men det kan jeg simpelthen ikke. Nej, jeg har også prøvet. Og det lyder fuldstændig vanvittigt, at man ikke engang kan løbe 100 meter, men altså det kan jeg simpelthen ikke. Men har du fået det undersøgt, eller? Ja, jeg har fået det undersøgt herhjemme. Jeg fik det undersøgt i London også, det er ikke andet en halv år siden, og fik nogle indsprøjtninger, som var fine lige til at starte med. Men altså, ham jeg snakkede med, lægen derovre, han har rent faktisk tidligere været klublæge for Blackburn Rovers og Manchester United også. Ja. Så jeg var i de allerbedste hænder. Mm. Han sagde, men altså Thomas, nu giver vi dig det her. Du får en indsprøjtning, jeg trækker alt det væske ud, der ligger i knæet. Se, hvordan det arter sig. Men ellers så er der to andre muligheder. Enten så skifter vi det halve knæ, eller så skifter vi det hele knæ. Så sagde jeg, okay. Vi går altså lige efter indsprøjtningerne til at starte med, så ser vi lige, hvordan tingene de arter sig. Ja. Men altså, det har ikke været godt. Nej. Det har det ikke. Jeg snakkede med, jeg havde faktisk Frank Pingel med ude at køre nu her. Nå, okay. Ja, han døjer helt vildt meget med hans knæ. Han skal jo have to nye knæ. Ja, det kan du se. Det slider lidt det her fodboldliv her. Ja, så det er. Ja, det er hårdt. Ja. Det er det. Du har haft mange prominente trænere igennem din karriere, og Viborg, han er bare en person, der er gået igen og igen. Ja. Hvem har gjort størst indtryk på dig, hvis man kan sige, hvis man kan nævne en? Ja.
altså, jeg tror da, at den person, som hvor jeg har haft mest dialog med efterfølgende også, det har helt klart været Ove Christensen. Mm. Fordi han var der ligesom for mig dengang i Nørresundby, og så i Viborg en lang periode, og jeg har altid haft et godt forhold til ham. Han er en super træner. Mm. Men altså, Viggo Jensen er en helt fantastisk træner jo. Han er sindssygt dygtig, og kan i den grad rykke nogle ting. Ja. Så han, altså rent fagligt har han jo også været en fornøjelse at arbejde sammen med. Mm. Og så synes jeg også, at sådan en som Sepp Piontek, som var min første træner i Silkeborg, fordi han stod, han var jo ligesom personificeringen af en fantastisk tid, hvor vi spillede med om medaljer og det hele, der var i Europa, ikke sandt? Så der er jo, når jeg tænker tilbage, så er der jo ufattelig mange dejlige ting at tænke tilbage på med Sepp som træner. Mm. Ja, så der har været sådan lidt af hvert, synes jeg. Og sjove ting vel også. Ja, ja. Ja, det var der i den grad, fordi at jeg tror ikke det er nogen hemmelighed. Dengang havde vi rigtig mange friweekender, fordi at Sepp var jo typen, der belønnede os, når vi vandt en fredagskamp. Ja. Så fik vi fri hele weekenden. Ja. Og igen, vi spillede sgu en god gang fodbold dengang. Så vi havde mange friweekender. Og det var jo fantastisk. Mm. Ja. Mm. Jeg tror ikke det foregår på den måde i dag, men dengang var det helt surrent. Ja, det var meget med trusler og med belønning dengang. Ja, det var det. For ham. Ja, det var det. Men som vi snakker med Bor om, så altså det var i færreste på holdet, der ikke blev troet før en kamp, altså i forhold til nu det sidste chance det her. Ja, ja, det er rigtigt. Kan du huske, når de med den usynlige klokke der og ringede? Jo, det er rigtigt. Jo, jo. Åh, det var sjovt, men. Jamen, han var god. Ja, det var han. Ja. Det var han. Men prøv lige at komme lidt tilbage til dit liv her efter. Mm. Efter fodbolden. Ja. Vi snakker om, så har du jo taget en fantastisk uddannelse. Hvad er det lige præcis? Jeg sidder og arbejder med investeringer og kapitalforvaltning, ja. som det hedder. Altså, og hvorfor skal det foregå i først London og sådan nu? Nej, men det er fordi, at det er lige så vel som du som fodboldspiller gerne vil spille i den bedste række, det vil du så også i din karriere efterfølgende. Og det foregår? Det foregår i London, okay. og i Amsterdam. Ja. London på daværende tidspunkt, fordi det har altid været min drøm at komme ud. Mm-hmm. Og jeg fik en fantastisk mulighed for at tiltræde en stor stilling derovre. Og den tog jeg imod og har fået alt det bedste med fra finanssektoren i London. Så kommer der noget Brexit rullende ind for højre, og der kommer noget Covid osv. Som gjorde, at jeg følte, at jeg skulle have en større nærhed med min familie. Og Brexit betyder jo, at der er nogle ting rent handelsmæssigt, som jeg ikke ville kunne gøre på samme måde, som hvis jeg sad i London. Mm. Så derfor var der egentlig ikke så meget tvivl i mit sind om, at jeg blev ud fra professionel og familiær betragtning nødt til at rykke lidt videre. Ja. Ja. Og foregår det så lidt ligesom i fodboldverdenen, når man skifter job på det niveau, du er på? Ja. Altså, bliver man headhunted, eller søger man selv? Eller hvad sker der? Du bliver headhunted. Ja. Typisk, ja. Men der er rigtig mange firmaer derude, som har specialiseret sig i headhunting af folk til forskellige roller. Mm. Ja. Så kontakter de dig bare, og så... Ja, simpelthen. Så får du en heads up om, at der er noget her. Og så typisk så indgår du i en pulje sammen med, jeg ved ikke, hvor mange andre kandidater om, at som de er identificeret i, at okay, det er så den her pulje, vi skal finde den endelige person til at lede det her forretningsområde. Mm. Men der er ikke nogen regler for, at man ikke må kontakte nogen? For man laver vel en kontrakt, nej, ligesom man gør? Skriver man ikke under på? Jo, det gør du. Men, ja. Du skriver ikke under på, at du ikke må snakke med andre. Okay. Og så har du dine opsigelsesvarsler i en kontrakt. Ja. Så du typisk er mellem 3 og 6 måneder eller et helt år. Men man har jo hørt noget om, at så, man ikke må skifte til en konkurrent. Ja, men det der typisk er, det er, at du kan altid sige op, jo, og så kan du starte et andet sted. Men typisk må du ikke arbejde med de kunder, som du havde i din tidligere arbejde. Du må ikke tage kunder med over. Du må ikke tage kunder med. Nej. Det må du ikke. Spændende. Ja, så det... Så du har mange penge at gøre? Ja, altså de forretninger, jeg lavede, altså, det var store volumener. Ja. Det er flere $100 millioner, jo. Når jeg har lavet mine ting. Men så ryster man ikke lidt på hånden, når man skal investere andre folks penge?
Jo, men altså, jeg har altid været omgivet af rigtig, rigtig dygtige kollegaer. Mm. Sikkert meget dygtigere, end jeg selv er. Så jeg har altid været meget tryg, når vi har skulle lave noget. Så det har været... Det tænker man ikke rigtig over. Og det er måske et lidt søgt spørgsmål her, men har du kunne bruge noget af din professionelle karriere i det job, du har nu? Altså i forhold til det her, jeg tænker, man arbejder vel også under pres det arbejde, du har nu. Og som fodboldspiller skal man jo også præstere, og weekend efter weekend er man jo til eksamen. Ja, jamen altså helt klart. Altså jeg tror da, i stresssituationer for eksempel, er du meget mere rolig. Mm. End jeg måske ville have været, hvis jeg ikke havde prøvet det og skulle være til eksamen hver weekend inde i Superligaen. Ja. Så der kommer helt klart ind omkring din måde at arbejde på i stressede situationer. Jeg vil også sige sådan noget som at arbejde systematisk og struktureret, fordi at som fodboldspiller er du vant til, at der er nogle ting, du ved, at du bliver nødt til at skal gøre i løbet af en dag, for at du står bedst muligt, når du skal lave din performance på en lørdag eller søndag. Ja. Det er det samme ud i erhvervslivet. Ja. Altså den der med, at du kan sidde og forberede dig, og du kan sætte nogle ting op, sådan at du er bedst muligt forberedt til at gå ud og lave et godt stykke arbejde. Det er i allerhøjeste grad også med. Og så igen vil jeg så sige, at det her med, at viljen til at vinde, altså... Det gælder det samme, ja. Ja, det er helt sikkert. Og igen, til at løbe den der ekstra mile for at få forretningen i hus, eller blive i en dialog med en mulig kunde. Mm. Altså, det gennemsyrer mig sindssygt, og det tror jeg faktisk, at det har du formentlig også selv, og rigtig mange af vores tidligere kollegaer i fodbold. At jamen, der er simpelthen bare en stolthed og en stålfasthed, som gør, at man kører bare på. Ja. Ja. Og det er igen det der med, at noget af det, jeg startede med at fortælle dig, at jamen, altså, det er jo noget, erhvervslivet ser på med meget, meget positive øjne. Mm. Mm. Det er det. Det er en sindssygt spændende verden, den er. Jamen, det er det også. Meget anderledes. Men altså, jeg vil så også sige, at der går jo næsten ikke en dag, hvor jeg ikke tænker eller siger til min kone Maja og mine to drenge derhjemme, at hold nu kæft, hvor vil jeg gerne være fodboldspiller igen. Ja. Altså, når jeg ser en blå himmel, og nu er det ved at være dejlige temperaturer igen, jamen, så findes der jo ikke noget bedre end at løbe og løbe efter en bold. Og, så du og vil, det rigtig, rigtig godt. Du ville gøre det hele om igen, hvis du fik muligheden? Ja, det ville jeg. Det vil jeg slet ikke tøve med, og den skulle bare have fuld gas. Og i drømmen om at opnå de her mål, som man kan som fodboldspiller, altså det er bare en speciel fed verden, det er det. Det er verdens bedste job. Det synes jeg også, hvis man elsker fodbold. Det synes jeg også. Men altså, nu er jeg så heldig, at nu er jeg kommet ind i en organisation, hvor min CEO, han er mega Ajax-fan, og ham jeg refererer til, han sidder i bestyrelsen i Feyenoord. Så det er hver weekend på... Så der er masser af fodboldsnak fremadrettet for mig. Ja. Ja. Så næste gang vi ser dig, så er det i Skybox inde på Amsterdam Arena. Det kunne måske godt være. Det ved jeg faktisk ikke. Jo, men jeg synes altid, at jeg kan altid godt komme lige ud og se en fodboldkamp. Ja. Og det vil jeg blive ved med. Altså, det synes jeg er mega, mega sjovt. Kom ud og snakke fodbold igen blandt folk, det elsker jeg. Ja. Og så er det også fedt, både i Amsterdam og i Rotterdam, sådan en fyldt stadion der. Det kan altså lidt. Ja, det er det. Det er helt super, det der. Ja. Så, vi er ved at være ved vejs ende, Thomas. Ja, det var lidt ærgerligt. Det er vi hyggeligt. Ja, det er rigtig hyggeligt. Men der er lige to andre spørgsmål, du også lige skal svare på, eller prøve at svare på i hvert fald. Ja. Den bedste spiller, du har spillet med i din tid? Den bedste spiller, jeg har spillet med? Ja. Ja. Kan du komme på en eller flere? Jamen altså... Ja, jeg synes, at du er selv en meget, meget dygtig og talentfuld spiller. Så du er bestemt på listen, Rolle. Jeg vil sige, at en, som jeg synes gjorde det fantastisk, som måske ikke har fået den kredit, han skulle have, det er sådan ligesom Rajko Lekic. Fordi altså foran et mål, altså main til kynisme og de færdigheder han havde som målscorer, altså dem har jeg ikke set andre steder. Det er noget det svært at spille med. Nej, altså, men altså det var sgu en fornøjelse, ja. Fordi han var simpelthen, han havde næsten hele pakken. Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvad der gik galt for ham på tidspunkt. Jeg tror han brækkede en ben eller en arm eller sådan et eller andet, og så begyndte tingene at smuldre lidt.
Men Reiko er også en dygtig spiller. Og en notorisk målscorer. Ja, altså omvendt så kan du... Sådan som Peter Kjær var jo også en dygtig. Altså, fordi den der vilje til at vinde lyst ud af ham, ikke også? Det er et lus, det der, hva'? Ja, det ser lidt special ud. Så ja. Han ser... Der er sådan lidt forskelligt, synes jeg. Jeg er svært ved at pege på bare én. Ja, det er lidt et trav. Nej. Bedste modspiller, du har haft? Og jeg ved ikke, spiller du over for Cafu? Ja, det gjorde jeg faktisk. Jamen, jeg vil måske nok nævne ham. Ja. Fordi han havde jo været med til VM, jeg ved ikke, 2-3 gange eller sådan et eller andet, og havde vundet VM. I hvert fald en enkelt gang, så vidt jeg husker. Ja, og måske en der også 2 gange, tror jeg. Ja. Så han var da dygtig. Totti var også en del af Roma-holdet. Men da man var i det, der synes man jo ikke, at de var bedre end os andre. Nej. Fordi vi spillede faktisk lige op med dem. Ja. Det var nok på andre meritter, ja. man vurderer dem. Så jeg synes da også, at det er måske nogle af dem, de allerbedste kvalitetsmæssigt og navnemæssigt, som har prøvet mest af dem, man har spillet med. Så jeg tror, det er nok der, vi er. Ja. Så, fantastisk, Thomas. Yes. Godt at se dig igen. Jamen lige måde, Rønne. Hold da godt. En fornøjelse. Tak, i lige måde. Ja, vi har fået lidt flere grå år, men sådan er det jo. Vi bliver jo ikke yngre, vel? Thomas Poulsen, en super fyr. Og samtalen kommer også til at dreje sig lidt om livet efter fodbold. Hvor Thomas jo har gjort en flot, flot karriere. Og det her missede udlandsophold, han ikke fik, da han var fodboldspiller, jamen det har han jo så fået nu her igennem sit arbejde. Så meget, meget interessant. Også meget interessant det her med, at man kan tage mange af de ting med fra fodbolden over i erhvervslivet. Det håber jeg, det er inspiration til rigtig mange fodboldspillere derude. Tak fordi I så med endnu en gang. Og som altid, tryk på subscribe-knappen hernede. Og hvis det er på mobil, jamen så hedder det ikke subscribe, så hedder det abonner. Hvis I skulle være i tvivl. Men jeg håber, I har følt jer underholdt endnu en gang.